Stedet, Laurits. Tak. Det er fandme... Det er rigtig en dejlig tur, så. Det er skønt, dreng. Vi har bare oplevet lidt af det. Det er så lykke med det første stykke afrikanske vild. Ja, tak. Det kunne vi ikke have gjort meget bedre, ja. Hva'? Eller det kunne du ikke. Det er rigtig godt. Det var lige... Det er rigtig godt. Dog. Den lå lige i skrald. Ja. Den døde lige i skrald. Den døde der, hvor den stod. Og så sådan en flot trofæ her, ikke til at starte med. Det er rigtig godt. Glæder mig til at komme over og se over ved konservatoren med han. Han har at sige til den, fordi den er rigtig, rigtig fin, den der. Ja, det er sgu en dur flot eksemplar. Så lykke med det, du. Tak. Skide godt. Tak. Skide godt. Godt. Du skulle ikke have kæft. Ligesom man bedst kører hjem, hvad jeg har været. Så lærer han bare i et skræld. Bam! Ja. Fanden så. Så kom vi lige. Så lykkedes det igen. Så lykkedes det igen. Så kom vi lige lidt heldig ned. Ja. Så den her. Så den her fanden, hva'? Så stod den. Så stod han der, og så var vi heldige, at han ikke stak af fra. Ja. To dage. Ja, vi fik ham i. Fik ham, han havde så flot skud. Gik lige ned. Ja, det er rigtig flot. Og så horn som dem der, ikke? Ja. Vi kunne ikke have gjort det meget bedre. Det kunne vi. Tillykke igen, ja. Laurits. Tak. Tillykke. Tak. Good job, guys. Ja.